Jamen, det er jo en helt særlig oplevelse, at man kan svømme rundt i de københavnske kanaler. Det er jo en mulighed, man ellers ikke har. Ja, havnen, den er jo normalt lukket for almindelige svømmer på nær ved havnebadene og selvfølgelig også badezonerne. Så det er jo helt unikt, at man den her ene gang om året har den mulighed, og så komme helt ind i centrum af byen og få lov til at svømme der. Det er meget unikt. Bare en plads, vi låner. Det her er jo ikke et sted, vi er hele året rundt. Så vi skal jo have bragt teltet til pladsen, vi skal have bragt et livreddertårn, vi skal have bragt 4.200 deltagerkuverter, som er pakket i plastikkasser, vi skal have bragt t-shirts, jamen alt muligt, bøjer, anker, borde, stole, alt muligt skal vi have bragt til pladsen. Så hvis ikke vi har en god logistik- og transportpartner, så er det også svært at lave sådan et arrangement her. Og jo større det bliver, jo mere har vi brug for at få transporteret.